juletid er ikke bare suletid og slik og sukkerkugler. Nej, vil man holde jul som i de gode gamle dage, så hører det sig til med en rigtig julekage. Tag lidt æg og smør, sukker og kanel i en skål og rør det sammen med lidt mel. Sådan får man dig næsten som en leg. Det er altid sjovt at bage. Hvis nu det er en kage, man tænker sig at bage, kan man bare forme dejen. En lille bolleøver, så en stor, det er hans mave. Hans arme og hans ben er jo også let at lave. Nu bliver han så lagt i den varme ovn. Og når han er bagt, så ligner han en klovn. Giv ham så en tur med lidt hvid glasur. Det er altid sjovt at bage. Nu skal han have en hue på, til den kan vi jo bruge blå violer lagt i sukker. Hans næse er et multebær og øjnene rosiner. Hans mund en appelsin og til sidst to ører finer. Så nu er han klar, lækker lun og sprød. Se, han ligner far på næsen, der er rød. Og nu er det tid til at tage en bid. Det er altid sjovt at bage. Men sjovest er det dog at smage.